Velkommen tilbage, og velkommen til træningsdelen af videoen her. I dag vil jeg hovedsageligt snakke om squatten, da de her squats, som du ser her, var de bedste high bar squats, jeg har lavet i virkelig, virkelig lang tid. Dog, hvis du så min forrige vlog, som hedder Hvad vil du helst, så vil du sikkert kunne huske, at jeg sagde, at jeg havde slået min hofte, hvilket også gjorde lidt ondt under de her squats, men nonetheless, så får jeg en ok dybde, som jeg ikke plejer at få, når jeg kører high bar squat. Jeg er virkelig, virkelig dårlig til high bar squat, men det gik super, super godt. Jeg kørte pyramidesæt op til 100 kilo, og så kørte jeg 3 sæt af 8 reps med 100 kilo. Jeg kunne simpelthen ikke gå tungere end det, uden at få ondt i min hofte, og det var stort set også den eneste presøvelse, jeg lavede den her træning. Grunden til, at jeg har fået en bedre, eller at squatsene her var så gode, det er fordi de sidste 6 uger har jeg gået til yoga faktisk en time hver søndag. Og gangen før den træning her, var yogaen meget squat-baseret faktisk, hvilket jeg tror har hjulpet en hel del. Så hvis du har mulighed, hvis du er medlem af Fitness World, som tilbyder yoga, så smut på et af deres hold. Jeg er typisk en ud af 3-4 drenge på det hold der, men det er super fedt, og det er virkelig dejligt at få strukket det hele ud og blive tvunget til det, i stedet for at man altid sådan lidt half-asser det til sidst i træningen. Så jeg kan kun anbefale dig og prøve yoga i nogle uger, for at se, om det hjælper med din smidighed. Derudover i træningen her, lavede jeg for det meste noget baglår. Jeg hoppede lige hurtigt ind i den her forlystelse af maskinen, som var den eneste anden pres, jeg lavede i den her træning. Det er en eller anden form for mærkelig hack squat. Men ellers så lavede jeg seated leg curl, lying leg curl, og så nogle stivbenede dødløft. Så den mærkelige hack squat, og så slutter jeg bare af med nogle leg extensions her. Ikke noget fancy. Håber du kan bruge mit tip om yoga. Jeg lover, det er virkelig, virkelig godt. Så prøv det, prøv det, prøv det. Og så ses vi næste vlog. Så jeg snakkede meget hurtigt med min kollega i går om produktivitet, og hvornår man var mest produktiv. Og vi blev begge meget enige om, at det er, når de sociale medier lukker. Så jeg sagde til ham, jeg er mest produktiv efter kl. 12 om aftenen, eller før kl. 8 om morgenen. Så ofte, hvis jeg har haft en lang dag og træt, så står jeg tidligt op, omkring 5-6 stykker, og så laver jeg det, jeg skal lave inden kl. 8, fordi der er jeg mest produktiv. Så op, lave sig en kop kaffe, og så ellers bare sidde og hygge med det i sengen. Det er der, jeg er mest produktiv. Prøv det, hvis du ikke har prøvet det endnu. Og det samme med træning. Hvis du har en travl dag foran dig, og du bare skal have det overstået, prøv at gøre det i morgen. Og morgenen, gør det fastet. Du bliver overrasket over, hvor god en træning du vil have. Det er vasket. Har jeg skadet den her i dag? Ben gider ikke joke med mig. Godt, jeg er lige kommet hjem, har lige været ude at handle, og jeg har været ude, som du nok så, på udkig efter dem her.
et par Adidas Ultra Boost. Dem har jeg kigget på længe. Det her, det er vigtigt. Den eneste grund til, jeg købte dem i aften og ikke i morgen. I morgen skal jeg med Anders ud og kigge på fødselsgave til min mor. Den eneste grund til, at jeg ikke kunne vente til i morgen med at købe dem her, det var fordi, jeg havde været i tre andre butikker inden. For eksperten gjorde intet for at sælge dem. Jeg fik ikke et hejdag igen. Hun smilede ikke, da jeg sagde hej til hende som kunde. Jeg sagde faktisk ikke engang hej. Det første, jeg siger til hende, det er, skal du sælge mig et par sko i dag? Ja. Hvad for nogen skal du have? Sådan sælger man ikke. Op på dupperne, smilende og være imødekommende. Den ringeste eksperience, jeg er lige glad, hvor sent det er, hvis der er en kunde, der kommer og siger til dig, skal du sælge mig noget, så siger du ja, og du smiler, og du giver den bedste service, uanset hvad. Sådan er det bare. Jeg er lige glad, om du er fri om 5 minutter, eller havde fri for 5 minutter siden. Hvis der er en, der kommer og siger, at de vil købe noget af dig, så sætter du smilet på, og så sætter du din imødekommenhed på, og så kører du derfra. For jeg kunne lige så godt have gået derfra med det samme. Så den eneste grund til, at jeg købte dem der, var fordi de var de eneste, der havde dem i størrelsen, og fordi at jeg havde været i tre andre butikker inden. Grunden til, at jeg købte nye sko, som du så tidligere, så var jeg på linjen til noget returning, halløj. Og det var faktisk for de nye Flyknit Racers, som udkom i dag. Lilla, de er her. Jeg ville have dem her lang tid, og nu købte jeg Razer'en, så tænkte jeg, okay, jeg vil sælge den her, så jeg kunne få den lille Razer. Men så nu har jeg ved at have booster en lang tid, så tænkte jeg, okay, vi tager boosten i stedet for. Og så sender vi de lille tilbage. De lille er udsolgt, det er størrelse 44. Hvis du vil købe dem af mig, så skriv en kommentar nedenunder, så finder vi ud af det. Hvis du kunne tænke dig at købe den lyserøde af mig i 44 også, skriv også ned i kommentaren. En anden grund til, at jeg gerne vil have Ultra Boosten i stedet for den nye Flyknit, den er super, super fed. Og jeg er virkelig ked af, at jeg ikke skal have den faktisk. Men jeg havde lovet mig selv, at den næste Flyknit Racer, jeg skulle have, det skulle være Citrus. Den, der har blå, turkis blå bund, og så er den orange, vil jeg sige, i nettet. Men jeg har de her to her, blå og grå. Dem er jeg super, super glad for. Lige gjort alle skoene rene i dag. Den her har været i vaskemaskinen. Det er ikke noget, jeg plejer at gøre. Men vi var ude og springe længdespring i sand med på universitetet her. Og der havde jeg dem på. Og jeg havde ikke lige tænkt mig om, at vi skulle springe i sand. Så de blev fuldstændig smadret. Så dem gjorde jeg lige rene og så ind i vaskemaskinen. Og nu ser de okay ud. Så bare en lille update der på The Shoe Game. Så blev det lørdag, og jeg skulle ud og kigge på gaver til modder. Har lige støvsuget, vasket lidt op, og nu er Anders, så nu skal vi ned til ham. Og skal vi ud og kigge på gaver til mor. Kom. Det var mine solbriller, jeg glemte. Ja, dummer du da sgu. Så er vi kommet til Storcenter Nord. Vi var lige et pitstop. Vi var et pitstop. Ja, det var faktisk meget sjovt. vandt en konkurrence, vandt en masse forskellige nokoer af Peak Performance i går, så var jeg ude og hente i dag. De smager godt. De smager rigtig, rigtig godt. Så sådan en nyder vi, og nu skal vi ind og shoppe til mor og en lille smule til mig. I får ikke lov til at se, hvad jeg køber til mor, for jeg ved, at hun er top 30 af de første, der ser den her video. Så jeg viser ikke, hvad jeg køber til hende. Det ser godt ud. Det skal sodes. Det kunne være nice, hvis de havde Fantasy Zero eller sådan noget. Findes det? Ja.
but I doubt they have it. Nope. Kan det være i min fryser? Folk siger altid nej. Jeg siger ja. Og hver gang så kommer jeg hjem og siger, at det godt kan være der, så nu skal det nok passe, at det kan være der. I aften skal vi have kyllingeburger og pomfritter. Sweet potato fries. Folk kigger sådan, når man går med kamera herinde. Det er meget hyggeligt. Det er mig, der bliver udstillet, jo. Det er mig, der er fjollet. Er det nu også det? Fordi de kigger på mig og tænker, what is the big deal? I could do that. Nu skal vi hjem og lægge det her i fryseren. Vi fandt ikke mors gave herude. Let's get it. Som I så, så købte jeg et par Adidas Ultra Boost i går. I næsten helt sort. Lidt grå ovenpå, på foden, på snuden, ja. Så da vi var ude i City Nord, City Syd, fandt jeg dem i helt sort. Så, men jeg har gået i de andre. Så mig og Anders, vi har lige været hjemme ved Anders og rense dem. Og nu skal jeg se, om jeg kan få pengene tilbage. Det håber jeg, ellers er jeg på røven. Fingers crossed. Man så, det er første mission. Jeg kan ikke sige noget, når du kan høre den der. Det lykkedes. Vi er pengene tilbage. Det skal vi lige fejre med en tis-tur. Hvad? En tis-tur? Nej, en tis. And that is essential. Having your gear like situated, not having to think about this stuff doesn't matter. And spending too much time trying to find and manage it. Burger tid. Pomfritterne blev pissesprøde. Ja, måske ikke. Smager godt. Lidt for meget olie på. Smager godt. Burger med kylling, kalkunbacon og lidt grønt. Og ketchup. Så bliver det sgu ikke mere sommer. Solbriller indenfor. Nu skal vi nyde det her. Kæft, jeg føler mig ansvarlig. Det er du ikke. Det er helt perfekt. Sidste klip for videoen her. Anders og jeg er lige færdige med at spise, ruttet op og så videre. Nu skal vi hen og træne. Tre projekter i dag. Den første fik vi klaret. Det var det med skoene. Den anden, det var at gøre pomfritterne sprøde. Den mislykkedes. Så er der en tilbage. Og den finder du ud af, om vi lykkes med. For vi skal hen og træne. Og film. Så det er tredje projekt for i dag. Så tak fordi du så med. Fedt du gad. Vi ses næste gang. Har du noget du vil sige, Anders? Nej. Nej. Det har jeg faktisk ikke. Fed. Vi ses. Jeg er en mand af få ord.